Ikke alle pensionister får nok konkurrence af at spille ludo med børnebørnene. Derfor mødes en flok seniorer fra Aarhus hver uge til bowling. Vi skal nu møde Leif Nielsen, som er seniorleder i bowlingklubben PUS. Bowlingklubben PUS træner hver tirsdag aften i Aarhus Nord. På klubbens seniorhold spiller Leif Nielsen. Han har bowlet siden 1965 og er stadig vild med spillet. Det hyggelige ved at spille bowling, det er jo, at man konkurrerer med sig selv, og man er i en klub, og man konkurrerer med de andre i klubben. Det er hyggeligt, og det er nogle gange også sjovt, fordi der falder mange tilråb. Det er fint nok. Det bliver ligesom din næsten. Selvom han er blevet 65, er det rigtige udstyr stadig afgørende. Kuglen er speciallavet, og skoene ikke de typiske bowlingsko. For Leif Nielsen tæller hvert skud. Hver gang vi triller en kugle afsted, så er det konkurrence. Vi spiller mod os selv hele tiden, så det er bare med at slå sig selv. Og så er de andre på klubben selvfølgelig. Så hænger de. Jeg vil gerne slå alle for klubben. Hver gang. Konkurrencen er dog ikke altafgørende for Leif Nielsen. Som seniorleder tager han hånd om klubbens medlemmer. Han hjælper gerne klubkammeraterne med at forbedre deres spil. Dog er han ikke så tilfreds med sin egen indsats i aften. Men det gik ikke så godt, som jeg havde regnet med. Det kan jo godt være. Nogle gange så går det op, og andre gange så går det ned. Det gik nok lidt ned i dag. Ja, han var ringe i dag. Jeg tror, det er anden gang, jeg har mødt ham. Han er lige god nok til mig. Og Leif Nielsen har der heller ikke planer om at stoppe forløbet. Jeg bliver nok ved med at bowle, så længe som jeg kan gå, og benene de kan holde til et. Benene holder dog lige til de 2 skridt over i klubhuset, hvor der venter kage og kortspil. Næste store udflugt bliver senior-EM i Wien i 2010. Og det bliver faktisk 13. gang, at Leif Nielsen deltager i EM for seniorer.